alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Yndlingsisting. Det er nogle dage siden, jeg sidst har vlogget, og som I nok kan se, har jeg været ude i solen en del. Jeg er brændt. Det er i dag onsdag, jeg skal til New York i morgen torsdag med Julia, så jeg skal have pakket i dag. Jeg har ikke lige pakket noget endnu. Jeg skal have pakket meget lidt, fordi vi sikkert skal købe en masse derovre. Det er ikke i morgen, sorry, at jeg skal til New York. Det skal jeg fredag. Der var som sagt onsdag i dag. I morgen skal jeg til København, så skal jeg sove ved Louise til fredag, for Julia og hendes mor kan hente mig hjemme ved Louise ind til eller om fredagen, så mig og Julie, vi kan flyve. Ja, I ved, hvad jeg mener. I hvert fald, så i dag, der skal jeg have styr på en masse ting. Jeg skal have pakket og sådan noget. Så det bliver sådan en rigtig praktisk dag. Udover det, så kommer Niels i aften. Og så ved jeg ikke, om der ellers skal ske noget med noget socialt samvær. Udover det. Men jeg tænker, at det her, det vil, så vil jeg lave sådan en lille pakkevideo og sådan noget, hvor jeg viser, hvad jeg pakket. Jeg har også lige fået en pakke, faktisk. Eller mig og mor har fået en pakke. Mig og pigerne i familien har fået en pakke fra Nice her. Lige her. Som nemlig er shampoo. Jeg tænkte, den vil jeg lige pakke op. Så kunne vi gøre det sammen. Alle mine negler røde af. Det er helt helvede til. Okay, jeg tager lige den her mega skarp kniv og tager den med herind. Måske kan vi faktisk sætte jer her. Okay, let's see. Pakken er her. Vi har købt noget shampoo, fordi at vi har kun... Min mor, hun er jo sådan meget til at købe det shampoo, der er på tilbud og sådan noget i Fakta, fordi det er nemt. Men vi plejer også nogle gange at købe fra Nice her. Det har vi gjort nogle gange, og så er vi bare løbet tør. Og så har jeg hørt en masse godt om nogle forskellige ting, så dem har vi købt. Sådan. Rabatkode til Zalando. En slikkepinde. Noget pap, eller hvad? Vi har den første ting, som er den her shampoo her fra L'Oreal, som er deres Volumetry. Volumetry, something. Noget volume shampoo, som er den her grønne en her. Den kostede 89 kroner, den var sat ned for 200. Og jeg har hørt godt om de her L'Oreal shampooer, så det er dem, vi sådan har kørt med. Fordi at jeg har selvfølgelig også hørt godt om alle mulige sådan nogle røvdyre shampooer og sådan noget. Shu Uemura og Kevin Murphy og sådan noget, men jeg magter virkelig ikke at gå ud og bruge 300 kroner på en shampoo. Så nu skal vi se, hvad vi har her. Der har vi to af dem her. Den har jeg nemlig prøvet. Det er den her Absolute Repair Lipidium. Lipidium. Something. Fra L'Oreal også. Den har jeg prøvet inde med Berit, som jeg var med på turen til Berlin. Og det er fantastisk. Den har vi købt to af, fordi min hår, det trænger til pleje. Den hedder sådan en, det er sådan en repair. Jamen, hvor gud, var der meget kraftigt. Og den har jeg prøvet også derhjemme. Vi har noget... BC Hair Therapy Fibrafor Shampoo. Og så er det alene en balsam. Jeg har ikke prøvet shampoo, jeg har kun prøvet balsam. Det her, det er balsam. Så shampoo og balsam. Og så har vi noget shampoo. Alt det andet er shampoo, og så har jeg brugt balsam. For jeg synes sgu ikke, det går ned at blande. Men det var, hvad der var her i. Det var måske lidt mindre sjovt. Jeg skal lige vise jer noget, min mor hun har lavet. Prøv lige at se det her, min mor hun har lavet til mig og Julia. Er det ikke fucking cute, mand? Så hun lavede sådan en hejskat her lidt. Her lidt snold til turen. Håber I får den fedeste tur. Kys mor. Så søde Julia. Her lidt snold til turen. Håber I får den fedeste tur. Kys Louise. Ej, hvor er det sødt. Se, så er der sådan en række til at smære, så kan vi deles om kiksene. Wow, okay, jeg har ikke opdateret længe, men der er heller ikke sket en skid andet, end at jeg har svaret på mails. Klokken er nu 5 eller sådan noget i den dur, og den var sådan noget middag før eller sådan noget, det er næsten lige set. Jeg har fået pakket min kuffert, og det er sådan set det, eller jeg har fået pakket det tøj, jeg skal have med, ikke rigtig andet. Jeg pakker meget, meget let i den her tur, fordi jeg gerne vil have en masse med hjem. Så har jeg så også min lille trolley, som jeg skal have med ved siden af, som min håndbagage. Men jeg har pakket sådan noget tøj, som egentlig er for varmt til det her vejr, vi har herhjemme lige nu. Jeans og skjorter og sådan noget, fordi at vejret ikke er lige så godt i New York. Så har jeg pakket den her, som vi har fra sidste gang, som er den her Dreamwater Sleep Naturally, som er sådan en drug-free sleep easily water, hvor man drikker den, og så bliver man sådan lidt mere dvask i det. Deroppe der har jeg BH'er, undertøj og strømper. Så har jeg en makeup palette der.
det der rum der, der plejer jeg sådan at lægge paletter i og sådan noget. Men ellers så er der ikke andet, og jeg har besluttet mig for, at det eneste par sko, jeg tager med, det er dem der, fordi jeg gider ikke sådan at slæbe skide meget på sko. Fordi de fylder helt vildt, jeg kunne bedre tænke mig at få nogle flere med hjem. Som sagt har jeg svaret på mails, faktisk om noget rigtig spændende, som forhåbentlig inden længe kommer jeres ører, som I kan høre. Wow! Jeg overvejer lidt at filme en video, jeg har ikke fået filmet mine favoritter endnu. Jeg har en sindssyg hovedpine. By the way, har jeg også fået de vildeste menstruationssmerter siden sidst. Jeg har også lige fået noget blærebetændelse. Og så har min mave det heller ikke for godt. Så det er sådan lige en ret dårlig kombi. Og jeg er 100% sikker på, at det er fordi, jeg ikke har taget mit ingefærshot i dag. Men når jeg så kommer til at tænke over, det har jeg sgu da. For fanden, mand. Jeg skal lige have taget en hovedpinspil, kan jeg mærke. Jeg har virkelig ondt i hovedet. Men jeg tror, det er fordi, jeg sådan, nogle dage så switcher jeg sådan on and off med mine briller, fordi jeg er dårlig til at have dem på hele tiden. Jeg er også dårlig til sådan at have dem på, når jeg kigger på min telefon og tager dem af, når jeg ikke gør. Wow, jeg har ondt i hovedet, faktisk. Men jeg skal lige, hvis mit hoved får det bedre, så tænker jeg at filme. Niels han kommer om nogle timer. Det er kun mig og min far, der er hjemme til aftensmad, fordi mine forældre, eller min mor og min søster er inde og se Lindsays talkshow. Fuck, det griner. Det er meget sjovt, synes jeg, at de skulle det. Jeg har desværre ikke tid til det lige nu, fordi jeg har skide mange ting, jeg skal have ordnet, inden jeg tager afsted. Wow, jeg skal have en hovedbindspille nu, det kan jeg virkelig, virkelig mærke. Update er, at min øjenbryn er fuldstændig forfærdelig på sig. Nu har jeg haft noget på den hele dag, nu har jeg lige været i bad. Prøv at se dem her. Jeg lå farven sidde for længe i går. Så det I ser her, det orange, det er farven, der ikke vil gå af. Og jeg har prøvet at skrubbe og skrubbe og skrubbe og skrubbe. Og jeg håber for guds skyld, det går væk, inden jeg skal til New York. Fordi jeg gider ikke at have noget i min øjenbryn. Du har vel ligesom grund til, at jeg farvede, men jeg gider ikke have noget i min øjenbryn derovre, fordi... Det ved jeg ikke, så det var derfor jeg farvede dem, fordi så kan jeg altid gå den første uge uden at tage noget i, og det kunne være ret befriende at lade være med. Så det der, det skal lige væk, og nu bruger jeg ind, altså i morges, der brugte jeg endnu længere tid på at lave min øjenbryn for at dække alt det orange og sådan noget, så det kunne være nice at få det væk. Jeg har været i bad med min nye shampoo, og det var ret optur faktisk. Jeg synes ikke, jeg skulle bruge særlig meget, for det kom til at skumme og sådan noget, og det dufter godt, så lad os se, hvordan det bliver, når det tørrer. Jeg håber for guds skyld ikke, det bliver tørt. Det er det problem, jeg har lige nu, at det bliver meget, meget tørt. Men lad os nu se. Inden jeg lige tager kortet her, som jeg skal bruge til optagelser, som jeg lige har stillet op til, hvilket egentlig var grunden til, at lige vise jer det her. Jeg skal i dag prøve de her nye børster her fra eBay, som jeg har købt, som er all over Facebook lige nu. Det bliver en ny serie på min kanal. Jeg ved endnu ikke, hvad jeg skal kalde den. Det er de her tandbørstebørster. Jeg skal prøve med en masse sjove produkter og se, om de overhovedet virker. Jeg tror, jeg gav sådan noget 100 kroner for dem eller sådan noget. Jeg skal lige tjekke op på det, så jeg er sikker. Og sådan inde på Facebook koster de sådan 600 eller sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt. Men det skal jeg lige have gjort. Over here. Hvad det hedder, nu er det lige lidt senere, og jeg er færdig med film. Og jeg har faktisk også redigeret videoen og sat den til at opleve. Og Niels han er kommet, og det er ham, der larmer på den der fucking spade i baggrunden. Det er så irriterende, Niels. Nyd det! Hvad mener du? Hvad mener du? Alle piger synes, det er så romantisk. Jeg er fandme ikke en af dem. Au! Au! Jeg har slået mit hoved ind i den. Karma. It's a bitch. It's a you. Sorry. Sorry. Forgive me. Hvad det hedder, men jeg vil i hvert fald til at afslutte den her vlog her, fordi vi skal snart til i sengen. Klokken, den er mange. Hvad er klokken egentlig? Den er mange allerede, fordi du kom så sent. Niels! Fordi når vi skal til New York, der skal jeg lige være udhvilet, fordi der skal vi være vågne sygt længe. Det bliver nice. Men tusind tak, fordi jeg har set med i dag. Det er jeg super, super glad for, og så er der gerne tilbage ind at sige. Nej, ses næste video. Så er der gerne tilbage ind at sige, at vi selvfølgelig ses snart igen. Ha' det pisse fedt. Hej. Det er ikke min outro. Shout out til Astrid. Hej hej.